Maar ik doe. Ja, ik doe iets van. Vast op de regel. Står den forkert, og så skal du lige pludselig over i den der, og så skal du have fucking strygebrættet og rykke på den. Åh, den irriterer mig, den lampe her. Men det skal og så stormer du ind i sådan, du rammer stolen og fiser ind i den, sådan, du, jeg skal have noget vand nu. Heller, jeg har krukket noget i dagen. Ja, du far meget rundt. Far. Jeg kan ikke gøre for det. Vil du introducere folket til, hvad vi har gang i? Jeg stikker eller nu? Nej, det er det. Så, hej derude. Hej, Maja. Hej! Halløj! Halløj! I stuen. Vi har købt sådan en smart ting her. Jeg ved ikke, om de kan se det. Nej, sådan en kasse her. Vi En munchbox, ja. Som er sådan en eller anden månedlig Ja, jeg læste i avisen, abonnement til. At der var sådan en en dreng, som har startet en virksomhed med sådan nogle kasser her, og så tænkte jeg, at det kunne være meget sjovt, hvis mig og David lige prøver at sidde og spise noget godt amerikansk slik til halløj. Der står, at der er traditionelle slik, og så er der helt nyt slags slik, man kun kan se sådan en boks. Altså, ja. Vi har ikke åbnet den, selvom Maja rigtig gerne ville. I går, var det i går, okay? Ja, det var det. Ja, det var det. Så ja, lad os åbne og se, hvad der er i, og så vise folk, hvad der er i. Okay, jeg gør det, fordi jeg har glædet mig meget til det her. Jeg behøver ikke noget. Ja, god. Stop. Fuck. Det ser fucking godt ud, det her. Jeg skal være lidt tættere på folk, eller noget. Jeg ved ikke. Jeg har aldrig prøvet sådan nogle af videoer før, så jeg ved ikke rigtig, hvordan det kommer til at blive, men det bliver godt, tror jeg. Skal vi have det her lort, fordi det lammer? Ja! Nej! Jo. Der stikker os! Der er fucking meget i. Åh, jeg havde lort i noget. Det her, det er lige. Ej. Vi skal jo smelte. Jeg ved det godt, men den ser god ud. Okay, så der er lidt... Skal vi vise det til folk, eller skal du bare sidde og kigge på det? Det er bare så spændende, jo. En sneakers crisper. Jeg ser sådan her, det er spændende i Spanien. Jeg ved ikke, om I kan se den. Det tror jeg godt, I kan. Det tror jeg godt, I kan. Vil du høre, at jeg er åbent? Ja. Har vi vist, hvor meget der er i det her? Ja, jo. Vi kan finde ud af, at det er gode til det. What the fuck? Nå. Nej, hvor fint. Det er i portionsstørrelser. Yay! Sådan nogle kugler ting. Ja, kugler? Nej. Det er firkanter. Den smager jo ligesom en fæle. Ej, det gør den så ikke. Gør den ikke? Der er ikke peanuts i nu. En sneaker? Hvor der er ikke, der er ikke den her, der er. Nej, der er ikke peanuts i den. Det er jo med crispy ting. Den smager ikke meget anderledes, synes jeg. Nej, den smager de der... Den smager lidt som en sneakers. Bare ikke så meget om nu. Rice crispies, man kan få. De der morgenmadsprodukter. Det er dem, der er i, tror jeg. En eller anden chokolade brownie. Mormors, tror jeg, der står der for. Grandmas, ja. Grandma's chocolate brownie. Garanteret frisk. Indtil dagens dato. Ja. Yeah. Altså, som er udløbsdato. Det føles som et skumfidus. De er meget bløde. Hvordan vil du beskrive konsistensen? Som... En våd kiks. Åh, oh, gud, ja. En slags. Ja, jamen lad os stå før. Det her er en våd kiks. Smager så meget. Fucking dårlig. Fuck, jeg har været kød. Går det ikke? Åh, oh, nej. Maja, Maja, kom til. Hvad sker der? Ja, lidt. Det er lidt marshmallow mint. Med cashewnødder. Okay.
Er det noget, du skal prøve, eller skal du bare tage kig på den, eller? Jeg vil ikke besøge, hvor der kan finde mig. Jeg tør næste ud. Jeg kan lige bruge væg. Det lugter, den lugter ligesom after eat. Jeg havde også noget her i dag. Åh nej. Den lugter ligesom after eat. Jeg ved ikke, hvordan den smager, fordi mig er en hund over. Åh nej. Åh. Kom nu, min dårlige. Jeg får lidt dårligt af det. Jeg kan ikke lide sådan noget her. Jeg prøver bare. Hvor er ketchupnødderne? Den var også ikke dårlig. Jeg kan godt lide det her. Ja, jo. After Eight skumfidus, du. Bum bum! Vi får den. Tak, det er godt. Det smager her af ham. Den kan jeg godt lide. Det må jeg tænke, hvad jeg gerne vil smage. Cheetos crunchy. Cheese flavored snacks. Det er sådan noget. Jeg umiddelbart vil jeg tro, det er sådan nogle chips. Made with little cheese. Jeg ved ikke, hvad det er. Men der er ost på. Bare cheese, lækker. Så det er jo godt. Det ligner lidt de der de par derhjemme, par selv herhjemme på Pims, er det ikke, hvem der laver det? Jeg synes, det ligner sådan en kylling med ben, og bare en kylling, der ikke er så tyk. De der kyllingelår, har du ikke kylling, set dem? Kylling, der ikke er så tyk. Nej, jeg har ikke set de der kyllingetips, man kan få. De der lår der. Nej. Åh, de lugter også noget kineser. Eller sådan nogle dybstik. Det ligner sådan en frityrstik kylling eller sådan noget. Ja. Skal vi prøve? Eller en penis. De smager ligesom en ostepops. De smager ikke godt. De smager lidt ligesom en fesen ostepops, faktisk. Det er for en skuffe. Konsistensen er bedre end ostepops. Ja. Men de smager ikke af ostepops. For de smager ikke af ostepops. De er ikke dårlige. Enten det eller sådan en smag, så er det blevet. 5 ud af 10. Hvad? De smager godt. Meget lidt. Til... 5 ud af 10. Ja. Ja. Det er godt. Jeg kan gå videre. 5 ud af 10 på konsistensen. Ja, helt. Faktisk. Med bærsmag. Har vi da sådan nogle... Åh, nej. Åh, jeg tror... Det er sådan noget, du kan lide det der. Jeg har en idé, om jeg har smagt det. Men den venter vi. Hvad skal vi prøve? Skal vi fyre dem af? Oh. Ja, vi tager dem. Det er med... Jamen, det er sådan nogle... Det er sådan nogle, jeg får lidt dårligt bare at kigge på. No. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er noget med kage. Ja. Det er creme-fyldte kager. Det ligner dem, der man kan få i Tyrkiet og... Jeg tror, jeg har smagt nogle. Bulgarien og sådan noget. De der kager, der bare ser mega lækre ud. Det kan de, men de smager bare mega klart. Det er sådan en, skal over med en... Hvad er det? En skib eller sådan noget. Ja. Nu vil jeg også skaffe os en kniv. Ja, det er vores skalpel det her, og nu skal vi sprætte hemorriderne op. Det er ikke mig, jo. Der er en hemorride. Skal vi bare flække ind? Det er to nej, lange... Nej, vi sprætter den op. Det er en operation, det her. Det er her. To lange hemorrider. Dem så ud af indpakken. Det dufter, som om man får det fucking dårligt. I morgen så skider du en hemorride. Hvorfor flækker du den sådan? Fordi det er en hemorride, vi skal åbne den op. Vi skal se en sådan indbold. Det er mere besværligt at fucking beskidte i bærmere. Lad os prøve. Der er også noget creme inde i, kan man se. Jeg ved ikke, om man kan se, men det er bare creme. Hvad giver du den? Hvad hedder den overhovedet? Det hedder... Hemorrhoide. Ja. Det er blodhemorrhoide. Åh, oh, føj. Den får 0. Jeg kan slet ikke få noget der. Det er virkelig ulækkert. Så prøver vi dem her, for de smager helt sikkert godt. Hvad var det? Det er noget med sur æble. Sour æble! Yo! Ej,
Jeg var på et ovn. Au! Undskyld! Åh, for sæt! Au! Det er slik, Maja. Det skal ikke smaske smaske. Kom, lad mig lade springe det i lungen. Okay, det er noget med surt æble. Ja. Det er sådan en stang. Muligvis noget... Jeg tror, det er de der gode, man også kunne få engang. Det er ikke sådan noget karmel, ja. Der er sådan her tyve. Er det ikke noget karmel? Jeg ved ikke, om det er karmel. Jeg tror, det er sådan noget frugt karmel. Det er der så til tyve. Jo, jeg ved ikke, det er tykkel, er det tykkel? Jeg ved ikke, hvad det er. Det burde da for helvede stå. Det ligner sådan en orm, der kommer ud. Det ligner smattede ærter. Der er fandme den. Og så. Ah. Så, det er okay. Den er god. Nå. Det smager ikke noget. Jo. Det smager af æbleslik. Med om mig og smag, jeg slår ikke lige bare fucked op. Men om man ligefrem vil kalde det sour. Det har vi godt nok ikke. Ja, altså måske i forhold til amerikanerne, så er det i forhold til det danske. Det er ramen. Altså den her ville jeg godt kunne se mig selv æde, hvis det var. Men jo. Men han kunne da se, at jeg nikkede. Fordi jeg ikke blev. What the fuck? Du kiggede den vej. Men 7 ud af 10. Den er ikke sour, den er ikke sur, den er sådan... Hvordan kan du så give den 7? Når den ikke smager noget? Fordi den smager godt nok, og den smager noget. Du er en dårlig smagsdommer. Nej, du kan slet ikke smage til. Alt det her, det smager ingenting. Det smager ikke noget. Nej, det gør det ikke. Det er ikke min skyld. Nu vil jeg gerne have cracker, Jack. Jeg ved ikke, hvad det er. Det ligner sådan nogle nødder. Det ligner noget nuts. Garanteret noget salt ved chef, eller det. Ja. Det ligner sådan nogle hjerner. Ja. Kan du ikke se dem? Jo. Eller nødder, som jeg sagde. Nødder hjerner. Ja. Hjerner. New fries inside. Stikke. What? Skal vi vinde? Åh, et tistemand! Nej, hvor nice! Det er popcorn, eller? Go ahead, throw the curve. Det er ikke popcorn. Det tror jeg, det er popcorn. Kom, så still. Jeg tror, det er popcorn. Vi kan med. De lugter gerne. De ser sådan her ud. De lugter gerne. Jo, det er popcorn. De smager ligesom guldfrø. De er faktisk mega gode. De smager ikke noget. De smager af sukker. Jeg tror, det er popcorn overtrukket med noget sukkersnask. Ja. Jo, det står karamel, ja. Der er popcorn. Også peanuts i. Åh, peanuts i! Her er peanuts! Eller er der peanuts på? Er det derfor? Nå, det er det. Nå. Ej. Der er jo nok ikke en... Jo, der er der sådan her. Er der det? Jo, der er sådan her. Ja. ja. Det er det bedste, der har været indtil videre, fordi der er peanuts der. Ja. Det smager fucking godt. De er okay. Kunne vi ikke bare have fået en brus med dem? De der popcorn ting. 3 ud af 10. Peanuts. 7 ud af 10. Jeg er med på den. Zooey is a fish! Blondiner, der ikke har gået i bad i lang tid. Okay. Og så skal vi lige søge over den joke, der står bagpå. Jeg ved ikke, om vi kan se den. Der står... Am I getting red? Et vingummi er da ikke fedt. What a surprise. Og så, som man nok havde forestillet sig, ligner det en dansk fisk. Fordi, ja. Det er også en lille fisk. Det var for sødt. Ja, meget sødt. Meget bøde. Utrolig nok, ved jeg ikke, hvor det er. Jeg får også noget sådan noget hårdt 20 år. Ja. Virkelig syntetisk, hvis man ikke kan lide. Nej, men konsistensen, den er god.
Ja. Jeg elsker sådan et slik med den der konsistens. Jeg troede helt seriøst ud fra billedet af, at det ville være sådan noget hårdt noget, ligesom det der billige lortestik, man kan få derhjemme. Mm-hmm. Konsistensen er mega blød. Smagen er den. Lidt sæben. Ærhets. Bites. De ser sådan her ud. Umiddelbart tror jeg, det er tyk, men jeg ved ikke, hvad det er. Der står bagpå, der er mulige forskellige blåbær og kreditter. Banan! Åh, hvad gud. Ja, det vil smage. Blackberry. Jeg ved, om det er ligesom Skittles, faktisk. Ja, det vil jeg prøve at lukke til den her. Jeg tror, det er ligesom Skittles, så jeg tror, ja. Det er også okay. Okay, så vi smager blackberry først. Ja. Okay, så det er stort set ligesom Skittles. Ja. Det har aldrig rigtig været så vildt med Skittles generelt, så. Hvorfor skal du sådan lidt? Er Skittles så godt? Skittles er godt, ja. Skittles? Det er det banane. Nå, banane. Vi skal have banane. Nå, hvor godt. Jeg troede lige, det var sådan noget. Det får mig under det smag. Jeg troede, at man ville putte de der fucking bean-boosen. Mhm. Ja, den kunne godt gå ind under der. Nu tager vi en rød. Vi skal bare rulle igennem den her. Tag en rød i munden, nej. En rød. Der. Ej, det smager meget. Åh. Oh. Oh, rigtig meget faktisk pæk. Jo, jeg kan godt bruge den der... Den der drikker, jeg tager. Skal jeg have nogle flere? Nej, jeg skal bare have en blå, og så skal det overstå til lort til. En blå og en... Jeg skulle have sagt 30 gange. Man kan faktisk smide mere. Nu kan vi ikke smide. Ja. Au! Fy for helvede. Nu har du ikke taget dem, du har haft i næsten på den ude, ikke? Jo. Mener du det? Ja. Fucking mit. Det ligner en forhud på en kat. Eller? What the fuck? Det lukker jeg rigtig dårligt. Hvad er det? Åh, for satan. Smager præcis som det lukker. Men det her, det er super til gengæld. Ja. Lidt. Mhm. Det er helt vildt smager dårligt. Bare lige klar. Hvad? Hvad giver du der? Men hvad giver vi overhovedet sammen her? Nå, de er for 0. Ja. Det gør de. Det gør de. Der er ikke noget at sige om dem. Ja. Farvel. Ja, det er godt. Det er det, vi kan lide. M&M's. Det er noget, vi kan lide. Mega M&M's. Væk. De smager ikke meget anderledes. Åh, det ville være mega nice at pynte en kage med sådan her. Der er kun røde og brune. Det er sådan, vi skal pynte fødselsdagskærmer, det her. Ja, knapper. Okay, de har en stor størrelse. Og den anden, den er brun, hvis vi ser den. Vi ved godt, hvordan M&M's skal ud på ud fra. Jeg tror egentlig, at de smager meget anderledes, men... Det smager for lidt mange. Ja. Det er godt. Det er nok god, Kim. Ja, god. God, Kim. Hvad er spyttet? Hvad satan? Der er noget, Arneke. Hvad satan? Det er min. Du fik hovedet i 7 stikker, men jeg stikker en tand på dig i din bånd. Du skal altså klippe din egen, du skal. Hvor har jeg været henne?
med M&M og M's. Du kan da klippe dine negle, og lad være med at hakke med tandkød, din satan. Au! Nu skal jeg have det. Nej, du må bede om den. Du må bede om den. Jo, du må. Ja, jeg vil have. Nej. Du hakker mig bare helt hovedet. Ingen skal have den. Sig nu gør det, Israel! Vi ses. Forlader du mig? Vi ses. Nej. Bøse. Oh my god. Jeg vil gerne gå. Jeg vil gå. Så går der over bordet. Sidst, men ikke mindst. Ej. Kremer den moden. Nå. Så hvad? Så den vi brød død. Så det er bare det, vi skal købe. Jamen alligevel tak, fordi I så med, hvis I kunne lide den her. Og gerne vil se mere noget lignende, hvis I har nogle idéer til, hvis der er andre ting derude, der kunne være sjovt, fordi I skulle prøve at smage, så vil I fortælle det, eller så bare like, subscribe, del og kommenter. Fortæl mig, hun er en satan for at fuck mit tandkød op og hakke mig ordentligt motherfucker meget. Bøsse! Og så ses vi næste gang, hvad vi finder på. Som ikke andet i hvert fald. Ja!